Tak for det, Merete. Så er det Liberal Alliance. Værsgo, Lars Christian Brask. Ja, tak for det, og tak for en interessant proces. Vi gik ind til de her forhandlinger med et ønske om, at hvis vi skulle være med, så skulle vi have en sund økonomi og orden i økonomien som vores hovedpunkt. Det har vi fået. Vi har også set besparelser i administrationen, og det passer jo meget godt med den kampagne, vi kører på landsplan i øjeblikket. Det her med, at der mangler ikke penge, der mangler fornuft, og at det er varme hænder snarere end akademikere, vi har brug for. Vi fik også et syn på i hvert fald, eller en undersøgelse af, om vi bedre kan udnytte vores lokaler og bruge dem mere effektivt. Vi fik flere penge til erhvervsindsatser, og noget, som jeg personligt synes er rigtig sundt, det er, at de beslutninger, der skal sikre vores velfærd, der skal sikre vores borgernære service, bliver lagt ud til at prioritere i de forskellige udvalg. Så det synes jeg faktisk var ret sundt. Men når det så er sagt, og der kan jeg jo så sige til Jeppe Trolle, vi har aldrig nogensinde diskuteret bilfri bymidte, vi har diskuteret fossilfri bymidte, og begynder i talesæt, at det er bilfri bymidte, det er et skred, som jeg på alle mulige punkter kommer til at kæmpe imod. Men knasten er det her forsøg. Heldigvis fik vi det ned fra 4 til 2 år, og heldigvis fik vi også med, hvor vigtigt det er, at handlen bliver hørt. Handlen er samlet set vores største lokale private arbejdsgiver. Det er dem, der skaber livet og dynamikken i en by som Roskilde, så det er sindssygt vigtigt, at vi ikke saboterer det, der er så vigtigt for vores liv og udvikling i Roskilde. Og hvis vi kigger på den undersøgelse, der lige er kommet fra Dansk Industri i september, hvor vi faktisk ligger højt på et af punkterne, vi ligger nummer 9 ud af alle kommunerne, så er det netop omkring infrastruktur og transport. Og det vil være helt sindssygt og benegalt, hvis vi begynder at sabotere muligheden for, at turister og handlende og beboere i bymidten kan bruge vores by. En levende bymidte, det er en forudsætning for sammenhængskraft og selvfølgelig også for, at vi har et samlingspunkt som en stor by, eller en stor kommune, som Roskilde er. Dansk Erhverv har også lige lanceret en undersøgelse, og 8 ud af 10 forespurgte, de siger, at det her med, at der er en levende bymidte, det er vigtigt for deres valg af by til, hvor de vil bo og hvor de vil drive virksomhed. Danske handelsbyer, som vi også er en del af, det er 60 handelsbyer i Danmark. De siger, at kundeflådet skal øges i bymidterne, så det her med at gøre forsøg og risikere vores samlede største arbejdsgivers ve og vel, det kommer vi selvfølgelig til at være meget på vagt for, at det ikke kommer til at ske. Og det er jo også noget, der virkelig kan sabotere livet for vores byboere i Roskilde, og det har vi jo altså en hel del af. Men når det så er sagt, så vil vi selvfølgelig, når vi er med i forliget, budgetforliget, også anmode om, at budgettet det vedtages.